Mest af alt holder jeg af hverdagen, siger Dan Turèll i et digt. Det nye år 2015 indeholder mest hverdag. En hverdag, hvor de store tanker, visioner, drømmene skal møde hverdagen. En hverdag, hvor vi sammen skal finde retning for, hvad vores kommune og vores land skal. Den hverdag, vi forlader i 2014, følger jo på en måde med os ind i 2015. Flygtningestrømmene, krigene og den globale og faktisk også den hjemlige ulighed er der jo stadigvæk. I vores hverdag er asylansøgerne i Lyngby der stadigvæk. I vores hverdag er den hjemvendte og stærkt skadede soldat fra Afghanistan-krigen der også stadigvæk. Og den svære daglige økonomi for mange borgere er der også stadig. I 2015 skal vi i Norddjurs især have fokus på vores borgere, der har det sværest. Når vi med Shubidua synger, at Danmark er et dejligt land, skal det også gælde de borgere, der har færrest muligheder, den sværeste økonomi, det mest sårbare sind og det dårligste helbred. Kommunalbestyrelsen besluttede i 2014, at vi vil skabe en fælles vision for vores arbejde med Norddjurs Kommune. Visionen skal blandt andet vise, at vi vil et liv med muligheder, og alle skal være med. Det er en krævende vision, der ikke blot forpligter kommunens medarbejdere og politikere, men også virksomheder, borgere, foreninger, og ikke mindst os selv, som det vi også er, alle sammen, borgere i Norddjurs Kommune. I 2014 oplevede vi på alle måder, at vores visioner har sit fundament i hverdagen. Asylcentret i Lyngby blev mødt af en frivillig skare borgere, der stillede op. Jubilæet for hovedvejen mellem Grenaa og Randers blev fejret stort og flot i Auning, båret af lokale kræfter. Kroen i Ørsted blev overtaget af borgere, og en af initiativtagerne, Dag Christiansen, blev årets østjyde. Arresten i Grenaa er nu fyldt med ungdomsliv, hvor de unge selv skaber et liv med muligheder for unge, og alle kan være med. Jeg kunne nævne mange andre initiativer, også initiativer, der når vores svageste borgere, der bekræfter, at vores vision har sit fundament i den hverdag, der er vores. Men når det gælder vores svageste, så skal vi gøre en ekstra indsats. Ikke fordi der ikke bliver gjort noget, men fordi vi har brug for at gøre mere. Vi skal i 2015 have realiseret ideen om et eller flere steder, hvor vores svageste borgere får mulighed for en kop kaffe, noget samvær, og måske den menneskelige støtte, der gør den store forskel i hverdagen. Ingen i Norddjurs skal være hverken hjemløs eller vendeløs. Det er også en del af vores vision. Jeg tror, at hver eneste af os ønsker at arbejde, at vi hver især kan forsørge os selv, og vi helst tager ansvar for vores eget arbejdsliv. Men jeg ved også, at der er nogen, der kun kan, hvis de får støtte. Men jeg oplever så også, at når man først er i gang, så vokser selvtillid og nye kræfter frem. Vækst i Norddjurs handler derfor også om vækst i produktion med og fra de borgere, der skal møde et arbejdsmarked, hvor alle kan være med. Det har vi mange virksomheder, der vil allerede bidrage med, men vi har brug for flere. Så er der dog indimellem, jeg møder bemærkning om, at de kan jo bare tage sig sammen, eller de får for meget kontanthjælp eller dagpenge. Det gør mig ked af det. For i min hverdag møder jeg ganske mange borgere, for hvem livet er ret så svært, og hvor en ulykke eller et sårbart sind netop ikke skal mødes med et, så tag dig dog sammen. Er vi med vores på det tørre, vi i vores ukendskab til andre blevet os selv nok? Er vi styret af det lette rygte eller den sidste fjernsynsudsendelse, ved at gøde den politiske jord for mere uretfærdighed i en verden og en hverdag, der skriger på mere retfærdighed, flere muligheder og mere plads til de borgere, der har det sværest? Jeg håber det ikke, og jeg vil kæmpe imod det. For den pæne du og den lille blomst på hverdagens spor i det lille hjem er det, der har gjort Danmark til det, vi er. Og den inspiration for fremtiden er der ingen alternativ til. Verdens grusomheder skal bekæmpes, og det skal de. Vores lille blomst på hverdagens spor er inspirationen. Men selvfølgelig ingen hverdag, uden at der så også indimellem skal festes. Den ædle kunst, det er at feste, må vi ikke glemme. I 2015 har vi et jubilæum, der står over de fleste, og det skal fejres. I 1915 fik kvinder og tjenestefolk stemmeret. Danmark blev et demokrati for alle. Det vil gøre den 5. juni 2015 til en særlig grundlovsdag, der på mange måder er større end tidligere grundlovsjubilæer.
Over halvdelen af den danske befolkning var frem til 1915 uden stemmeret og dermed umælende, når landets styre skulle afgøres. Demokrati og folkestyre er ingen selvfølge. Det krævede kamp dengang at få kvinder og tyne, eller tjenestefolk som de hedder, ind i stemmerettens lokaler. Det kræver også kamp i dag at sikre, at stemmeret og det at bruge stemmen fortsætter. Alle med handler så i vores vision derfor også om, at alle er med i demokratiet, og vi tør vise hinanden tillid, politikere og borgere imellem, når der skal stemmes, når der skal besluttes og når der skal diskuteres. Et frit folkestyre betyder, at meninger skal brydes, holdninger markeres, og vi vil jo også tages med på råd, når noget berører os, uanset om det er vindmøller, der skal stilles op for fremtidens energiforsyning, eller det er en vej, der skal tæt på for at sikre vækst og arbejdspladser i fremtiden. Mit nytårsønske for 2015 er, at vi alle viser format i vores lokale debatter, i tonen, i holdningerne og i argumenterne, også når vi krydser klinger og uenigheden blomstrer, på godt og ondt. En god tone i en demokratisk debat er folkestyrets fundament. Tak til medarbejdere og borgere for 2014. I bidrager alle til, at der i Norddjurs Kommune er godt at leve og arbejde. Godt nytår.